Jeg er taget til Vanløse i dag for at møde Cecilie, som har type 1-diabetes. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre Cecilies historie og høre, hvordan det er at leve med type 1-diabetes. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, Cecilie. Jeg er virkelig, virkelig spændt på at høre din historie. Jeg blev voksen fra dag 1 af. Der blev noget ansvar, jeg skulle tage. Jeg skulle tænke 5 skridt frem hele tiden. Og som selvfølgelig også har gjort, at jeg er den, som jeg er i dag. Fordi jeg planlægger og bliver nødt til at planlægge, hvad der skal ske og tænke fremad. Jeg synes, det her med at skulle lære at være udfordret hver eneste dag og tage den her udfordring op hver eneste dag, har gjort, at jeg kan klare hvad som helst. Og det her med at skulle planlægge det at kunne komme til gode i mit voksenliv, det er helt klart blevet lettere med årene, og jo ældre jeg bliver, er der mere ro omkring det. Men det har været svært, og det har været en udfordring. Men en udfordring, som jeg også nu i dag vender til noget positivt. Hvad er så det sværeste for dig i dag at have type 1-diabetes og leve med det? Det er helt klart, at den skal have nok opmærksomhed for, at den er velreguleret. Jeg kan jo kun snakke for mig selv, men i mit tilfælde, så vil den her dårlige samvittighed slags angsten altid være der. Dårlig samvittighed i forhold til det her med at have det her i baghovedet med, at man kan få de her følgesygdomme af høje blodsukker, humørsvingningerne, som også er en del af det, og dårlig samvittighed i forhold til, at man skal give diabetesen nok opmærksomhed for at være velreguleret, men nogle situationer skal man også læne sig lidt tilbage og nyde livet og spise den is eller spise det dejlige middagsmåltid uden at tænke alt for meget over det. Prøve på bedste vis at tælle sine kulhydrater, der er på tallerkenen. Man skal hele tiden balancere mellem samvittigheden, angsten og det høje og det lave blodsukker. Det er jo bare en af de psykiske ting, som man skal bekæmpe hver dag, og stille sig selv det spørgsmål til, er det nu, at den skal lige lægge lidt højere for at kunne yde det her, eller for at kunne gøre det her? Og det er, altså, det er hårdt at skulle tænke det på den måde, og snakke med sig selv omkring det, men det er også nødvendigt, at tage de valg en gang imellem, også bare for at kunne leve lidt, selvom man har en sygdom, som er tidskrævende. Du holdt din diabetes skjult for din kæreste i starten. Ja. Hvordan kan det være? Det gjorde jeg nok, fordi jeg nok ikke selv, og til dels stadig ikke har accepteret helt, at jeg har en diabetes, og også for ikke at skræmme ham væk. Han skulle ikke være far af det. Der skulle ikke stå i panden på mig, at jeg havde diabetes væk, sådan han skulle se mig. Han skulle bare se mig som en glad pige, og som ikke havde diabetes, og ikke havde den, der skulle fylde. Den dag i dag kan jeg stadig skjule det, når jeg for eksempel sådan er på stranden, eller hvis jeg er et selskab, hvor at jeg føler faktisk, at det er upassende at sidde og begynde at måle sit blodsukker, okay, så går jeg ud på toilettet og måler det. Og det gør jeg, mange mennesker kan ikke lide at se blod, så et er det derfor, men også, at det skal de ikke vide om mig. Det er de tætteste, der ved, at jeg har diabetes. Og hvordan er det, hvilket udstyr er det, du bruger? Fordi der findes jo meget forskellige diabetesudstyr. Ja, jeg har pumpe på, og jeg har sensor. Jeg har en insulinpumpe. Jeg prøver at vise den her. Den ser sådan her ud. Ja. Den giver insulin gennem slangen her. Ja. Så sidder det
her, ja, hvor den her skifter jeg så hver tredje dag. Okay. Og den her kan jeg så tage, når jeg er i bad, men den her pumpe har jeg fået, også fordi den er vandtæt, så jeg faktisk svømmer med den. Nej, hvor smart. En gang imellem, ja. Og så sensoren sidder her, og det er den, der måler mit glukose, altså blodsukker, okay, hele tiden, og som sender okay, til pumpen. Ja. Ja. Tusind tak, fordi at, jeg måtte komme her og, og høre din historie. Det har været virkelig, virkelig dejligt for mig at få et indblik i, hvad det vil sige at være menneske med diabetes. Fordi en ting er, at når jeg sidder og læser for alle papirerne og alle statistikkerne om, hvordan det ligesom er at have diabetes, og hvad det vil sige, og hvad man skal gøre, så bliver det på en eller anden måde meget distanceret. Mm. Men når man så hører det fra en person, som lever med det, så bliver det bliver mere nært, og det føles anderledes. Mm. Og det bliver meget menneskeligt, og, og derfor så forstår jeg det også bedre. Mm. Så jeg siger tusind tak, fordi jeg måtte tage noget af din tid, og fordi selv du ville fortælle din historie til mig. Selv tak, og tak fordi du ville komme. Selvfølgelig.